Jeg hedder Linda Nørgaard, og det her det er mit digt Proces, bare en hurtig oplæsning. Proces. Det er sommer, det er oliepriserne, der stiger eller falder, det er krigene, der gør det. Det er en uendelig bevægelse, en drift imod en medfødt revolution. Kan du mærke, hvor det koger i dit blod? Snart igen juli og ikke en vind igen. Ikke en visken og ikke en vind, ikke en verden at forme, ikke en vredladen vejside, ikke den samme som altid. Jeg er ikke den samme som altid. Det er sommer, det er støvede stationer, det er ingen vind og ingen visken. Græsset tåler alt, og græsset taler sandt. Verden er ved at forandres, kan du høre, hvor det koger alle steder. Processerne hænger sammen, processerne syder. Metamorfosen er en proces, kønnet er en proces, klimakrisen er en proces, kærligheden er en proces. Det er sommer, det er alting snarlige sammenbrud, det er kapitalismen, der slipper som harpiks, det er træet, der vælter under vægten, det er raget, der stivner på betongen, det er resterne af fundamentet, bjælkerne, der bærer himlene. Det er sommer, det er kornet under produktion, det er processerne, der syder.